Vidste du, at når ulvevalpe lægger ørerne tilbage og lover og slikker deres voksne flokmedlemmer i mundvigen, så er det simpelthen en tiggeadfærd. Det er fordi, de kan ikke gå med ud på jagt, men i stedet så kommer de voksne hjem med maven fyldt med kød, og så kommer alle ulvevalpene, og så slikker de den nogle gange langt ind i munden, og det stimulerer simpelthen de voksne dyr til at gylpe kød op, som valpene så kan spise. Og ikke nok med det, så er det også en adfærd, der fortsætter, når de er blevet voksne. Fordi så er det godt nok ikke så tit et spørgsmål om, at de vil tække mad. Men så viser de underdanighed over for de andre medlemmer af flokken, som eventuelt er noget mere højt rangerende. Faktisk kan man se nøjagtigt den samme adfærd hos vores tamhunde. Det er jo sådan, at tamhunden stammer fra ulven. Og i de mange tusind generationer, mennesker ligesom har formet hunden, der har man selekteret og prøvet at bevare nogle af de valpeadfærdsformer, som vi synes er meget sympatiske og giver os nogle meget underdanige hunde. Og derfor er det præcis bevaret i samme form, så vores hunde, kan man også se, de slikker hinanden i mundvigen og lover og er meget underdanige, og de kan såmænd også finde på at gøre det over for os mennesker. Og det er nøjagtigt den samme adfærd, som vi ser hos ulvene.